Og velkommen til den her vlog. Jeg skal lige starte med at sige, at denne video den er præsenteret og betalt af Daniel Wellington. I dag der skal jeg bare vlogge, og det er faktisk bare en helt normal sådan dag. Klokken den er 8:39, og ja, vi skal mødes sent, så det er ikke fordi jeg er en bandit, vel? Men sådan der, vi skal ikke på min rigtige skole, vi skal ud på sådan en anden erhvervsskole et eller andet i dag. Men jeg skal faktisk lige have mit ur på. Faktisk så har jeg alle mine uger nede i sådan en her skål. Altså alle mine Daniel Wellington uger, som jeg har fået. Men det, som jeg rigtig gerne vil have på i dag, det er det her. Det er helt vildt flot, sådan meget minimalistisk, og det tænker jeg sådan. Og det synes jeg passer rigtig godt til mit outfit. Og til det, der tager jeg også det her armbånd, som jeg har fået med. Og som sådan matcher. Så tror jeg, synes egentlig bare, at vi skal gå ned og tage noget morgenmad nu. Okay, der er f***ing dårlig lys her. Jeg håber, vi klarer det. Kan du skrue lidt ned? Det er fordi radioen er altid tændt herhjemme, så... Nu skal jeg i gang med at tage mine piller. Og jeg synes, jeg lige sådan ville forklare lidt om, hvad for noget jeg tager. Jeg fik de her to af et PR-bro, der hedder 9P, og er det ikke det? Jo. Og det er sådan noget Vivacious. Og det er sådan nogle piller, vitaminpiller. Jeg ved godt, der er mange, der har forskellige holdninger og meninger om de her. Men det er sådan vitaminpiller med en masse biotin i, som får dit hår til at vokse. Og jeg vil rigtig gerne have langt hår. Det er jeg egentlig i gang med, jeg synes allerede godt, man kan se lidt. Det her, det er sådan nogle lidt sådan nogle fiskeoliepiller-agtigt. De ser sådan her ud, og det er sådan nogle, der giver olie. Og så skal jeg tage to af de her. Overveje dem. Dem skal jeg tage to af. Og nyhed! Jeg er startet med isotretinoin. Og det er noget, du sikkert ved, Men det er de der piller til mit akne, som får det til at gå væk. Og de ser sådan her ud. De kommer i sådan nogle her, faktisk i sådan en her pakke. Og dem skal jeg så tage to af. Og det er sådan nogle, de ser faktisk ret sjovt. Det er sådan nogle helt blodrøde nogen. Sådan nogle her. Jeg er så spændt. Det skulle vist være noget med, at den første måned, så ville min hud gå helt amok. Men det er fordi, at min hud ligesom bliver udrenset. Altså den tager alt det. Jeg har cystisk akne. Det vil sige, at det er akne, der ligger inde i huden. Det lyder ret klart, I know. Men så alt det, der ligger inde i huden, kommer ligesom ud. Så ja, men jeg kan også godt se, fordi jeg har fået ret mange sådan breakouts her. Og sådan en stor en deroppe. Så jeg glæder mig bare lige til, at den fase er over. Og så skulle det kun blive bedre og bedre og bedre. Og jeg skal tage de her piller i et halvt år. Så ja, ej, jeg er så glad for, at jeg har fået dem. Fordi I så godt, hvor ked af det, jeg var sidst i min vlog. Nå, men så tager jeg også sådan nogle her tykbar multivitamin. Hvor der sådan er alle vitaminer i. Og det har jeg bare altid gjort i mit liv, så... Vi er frøder noget mad her, som I kan se. Og Lue, hun drikker en yoghurt. Tror jeg, er det ikke yoghurt? Jo, det er sådan noget drikke-yoghurt med jordbær. Det smager rigtig godt. Og du spiser nogle pølsehorn, fordi Lue, hun elsker pølser. Ej, okay. Ej, ad og lige. Ej, vi har pause. Klokken er snart 20 minutter i 3, og jeg sidder sammen med Sille. Hej Sille. Hej. Ej, vi skal lige finde ud af, hvad vi skal have. Pretty big forehead, bitch. Listen close, I got some shit to tell ya. Motherfuckers get familiar. It's not just model bitches on my genitalia. Gæt hvor vi er. Det her værelse har jeg aldrig set før. Vi er lige kommet hjem til Sille. Oh my god. Hvad er det, du spiller? Ej, lad være med at vise det på YouTube. Er det goldminer eller sådan noget? Swords and sandals. Kan du huske, at vi rev de her ned? Du fik den lavet igen. Hallo, du skal ikke røre den. Hvad man ikke gør, når man er boos? Åh, kan du ikke snakke? Er du helt væk? Jeg er helt væk. Jeg har en rabatkode til jer, som I kan bruge til og med den 30. november. Så I kan lige nå at købe en julegave der. Og den rabatkode den er på 15%. Og det er Madsen 15 med store bogstaver. Fuck mig. Og jeg vil selvfølgelig linke til Daniel Wellington ned i beskrivelseboksen. Og de har fået en helt ny kollektion. Og det her ur er faktisk også for deres nye kollektion. Det er sådan petit. Altså så det er sådan mindre end det andet. Og jeg synes bare, det er vildt flot. Hvad skal man svare? Så... Ej, det er lidt for mærkeligt. Hvad? Det er sgu da normalt. Men så laver hjerte. Så er det lidt special, fordi det gør du ikke med de andre. Så der. Fuck. Ja. Det vil jeg spille friv. Nej, vi spiller Gold Miner 2 Player. Kom nu. Ja, så skal man sidde med en computer. Jamen jeg vil ikke. Okay, vi kan også duellere. Og Tetris. Nej. Guld. Mina. Se, den her. Hvad hedder den? Penguin den. Penguin dinner. Vloggen, det var fordi i dag, jeg har faktisk ikke fået sagt, hvem det var, vi lavede. Men hvem i dag... det var, vi lavede? Wow, hvem lavede vi i dag? Hvad det var, vi lavede?
Vi var på sådan en hotel- og restaurantskole, hvor vi skulle lave en film, eller en reklamefilm for et krydstogtskib. Og min gruppe vandt, min vandt også. Og de var der bare nogle andre dage, fordi vi går i parallelklasse. Ja, fordi Louise valgte at ikke gå i min klasse. Åh, fej! Ej, hvis jeg ikke når det her, så består jeg ikke. Ej, løb! Og jeg elskede de der var lille, sådan at spille de der, hvor at, man skulle lave mad. Eller kager. Ja, og smag. Åh, det skal jeg spille med efter. Det gør jeg. Prøv at spille noget på den. Hvorfor? Nå, hvad skulle jeg? Vil lige lytte op, den der gode Elise. Felix? Easy. Altså. Sille skal til kamer. Jeg går altid klokken 37. Sille, stop! Tager du cykle hjem? Skal jeg cykle hjem sådan her? Jeg gør lige. Jeg mener, du er ordentligt sej, hvis du gør det. Ja, det vil ikke nogen, der kan se dig. Det klæder dig. Tak. Det er ikke, at der er nogen, der faktisk har set øjenbryn sådan her. Jeg glæder, det kan være, der er nogen, der følger dig. Ja, men jeg siger jo heller ikke noget ondt til det. Men man kan jo bare barbere det. Eller sådan plukke det. Det her er altså vores forhold. Wow. Det vil jeg ikke så. Hey, hvorfor overdriver du så meget? Jeg kunne se, at jeg ikke kunne løbe. Hvad er det, jeg går med til? Det ligner en rocker eller sådan noget. Så tager min natte til røde, og hvis du lader.